Kære Gunse Maglianere, er det det, I hedder? Rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen her i aften. Vi er super glade for at se, at der er kommet så mange. Det er jo fuldstændig fantastisk, at vi kan mødes en kold og usel vinteraften her i marts i et forsamlingshus i Gunse Magle, og der er så mange glade mennesker. Jeg hedder Tina Vest, og jeg har æren af i aften og skal føre jer igennem det, vi nu skal, for vi skal arbejde. Og det skal jeg gøre sammen med mit team, som vi kalder et zebra-team. Det kommer jeg ind på lidt senere. Vi er her alle sammen i aften, fordi vi på en eller anden måde har en tilknytning til Gunse Magle. Og fordi vi på en eller anden måde gerne vil noget mere med Gunse Magle. Vi vil gerne gøre Gunse Magle til et endnu bedre sted at bo og leve. Et af de spørgsmål, eller de to spørgsmål, jeg oftest har fået omkring det her Zebraby-projekt, det er et: hvad er Zebrabyen? Og punkt to: hvorfor hedder den egentlig det? Jeg vil svare på det sidste først. Historien lyder omkring zebraflokken, at hvis der er noget udefra, der truer den, så gemmer man alle de svage individer ind i midten, og så passer man på dem i flokken. En anden historie omkring zebraerne, det er, eller det er måske ikke en historie, det er, at når man umiddelbart lige kigger ud over en zebraflok, så er alle zebraerne ens, det er jo bare en zebra. Men når man kigger lidt tættere og lidt nærmere på, så er hver enkelt zebra fuldstændig unik og sin egen, med sine egne potentialer og sine egne værdier. Og det er jo fuldstændig det samme som de lokalsamfund, der er i Roskilde Kommune, og det er fuldstændig det samme som I borgere her i Gunse Magle. Det andet spørgsmål, hvad er Zebrabyen? Det kan jeg faktisk ikke svare på endnu, fordi Zebrabyen er, hvad I gør Zebrabyen til. Det er jer, der skal være med til at definere og forme, hvad Gunse Magle Zebraby skal være fremover, og det er den proces, vi skal starte her i aften. Men det, jeg kan fortælle, det er, hvad byrådets vision omkring Zebrabyen er. Og det er et lokalsamfund, hvor der er stærke, forpligtende netværk og samarbejder på kryds og på tværs mellem borgere og institutioner og erhverv og hvem der er. Ellers er der. Ideen er, at i Zebrabyen, der kombineres alle de unikke indsigter og energier, I som borgere har, med de, hvad skal man sige, faglige kundskaber, som vores institutionsledere har, og som vores erhverv har, og hvem der ellers er her i Gunse Magle. Det skulle gerne komme til at give langt større værdi for jer som borgere, end I ser i dag. 2 plus 2 skulle gerne komme til at give 5. Zebraby-projektet blev igangsat af Roskilde Byråd, og de har for at være så tæt på den her proces som muligt også nedsat en politisk følgegruppe. Og gruppen er nedsat for, at den kan følge processen og være så tæt på hele tiden som muligt og kunne reagere hurtigt. Og det betyder blandt andet, at den politiske følgegruppe er med os her i aften, og jeg ved ikke, om vores politikere lige vil være søde at rejse sig op en gang, så vi kan se jer. Og jeg vil lige kort præsentere, der er Inge-Lise Hansen, som er meget lokalkendt. Der er Torben Andersen, som er meget lokalkendt. Han hedder Poul. Nej, undskyld. Ja, jeg ved godt, I kender alle sammen Poul, det er bare mig. Jeg har kun mødt ham en enkelt gang med det. Sorry. Poul, jeg glemmer det aldrig mere, lover jeg. Og så er der så Lars. Jeg kan ikke se Lars nogen steder her i aften. Jeg kommer altid for sent. Godt. Vi afventer tålmodigt. Men udover de her tre, som kender Gunse Magle. Ja, nej, jeg har ikke glemt Jonas. Udover de her tre, som kender Gunse Magle, så er der Jonas. Jonas, han er vores joker. Hvor stor lokalkendskab har du til Gunse Magle? Jeg har fået tæsk af Gunse Magle. Holdet her i sommer. Jeg har autentiske oplevelser at tabe i fodbold. Så det er jeg ved, at jeg Men det, jeg har aftalt med jer, i hvert fald skrevet ud til, det var, at jeg vil godt have, hvis I lige ganske kort præsenteret for jer, der måske ikke kender jer, hvad I hedder, hvem I er, og hvorfor I, hvad er det for den potentiale, I ser det her Zebraby-projekt? Så ved jeg, Jonas, vil du starte? Jo, det kan jeg også. Som sagt hedder jeg Jonas, og er medlem af byrådet, hvor jeg er indvalgt for Enhedslisten. Jeg synes, det er en stor fornøjelse at være her i dag som politiker, fordi vi for en gang skyld har chancen for ikke at sige så meget, når vi siger noget, men
Bare lyt til, hvad I siger. Jeg tror på, at der er et stort potentiale i det lokale og det nære fællesskab. Og hvis jeg skal sådan slå det lidt op, så handler det om at lave et samfund, som fungerer. Et samfund, der skaber rammen om det gode liv, som vi jo alle sammen selv skal fylde i liv. Og som byråder tror jeg generelt, at vi har det lidt dårligt med at bare sætte sådan en proces i gang og give slip. Det er det, vi gør. Så det er fuldstændig rigtigt, hvad der bliver sagt. Vi aner ikke, hvor det her projekt bliver hen, fordi det skal I finde ud af, og det glæder mig til at finde ud af det. Ja. På. Og Andersen, og jeg har både har et dekor som Magle eller Jylling det meste af mit liv i øjeblikket, og i øjeblikket i sin 85, og jeg og min familie boede på Regnhjæs, for enden af Ulysevej, hvis jeg ikke ved, hvor det er en af, og det er så ikke Regnhjæs mere, men jeg bor der alligevel. Og det jeg ser af muligheder, det er, at vi får alle de gode kræfter, som er nævnt tidligere, til at arbejde sammen med. Det er ikke så overrasket over, fordi langt hen ad vejen, så gør I det forbilledet. Og en af grundene til, at Gunther Magle er valgt som start, er, at her var der en basis, som det her projekt kunne lykkes på. Jeg synes umiddelbart, at det havde været voldsomt meget sværere at gøre over den anden side af vejen, eller nede i Roskilde. Derfor er denne her bys størrelse og det her store samarbejde, I har i sammenhæng, der er i byen, meget vigtigt projekt. Så ser jeg, at den anden store fordel, det er, at den administrative styregruppe også er på tværs af forvaltningsdelen. Vi også får dem ind på Rådhus til at arbejde sammen. Det synes jeg er stort. Hvis nu begge dele lykkes, så bliver det her en stor og fin succes. Vil du sige noget ganske kort? Ganske kort. Jeg hedder Elise Hansen og har boet 18 år her i Gunther Magle. Begge vores sønner er opvokset her i Gunther Magle. Vi bor i Jylling. Jeg bor også selv i Jylling nu. Jeg har været skolenævnsformand på Margretheskolen. Dengang Werner var skoleinspektør, det havde vi rigtig meget godt ud af. Vi var med til at starte musikskolen. Jeg har været siddet i forældrebestyrelsen nede i Gunther Magle Børnehave og været med til at sætte rigtig mange ting i gang. Det her, det er en ganske unik by. De har alt, hvad en landsby, moderne landsby, har af ingredienser. De har en smuk natur, Gunther Magle Sø, Gunther Magle Mose, skoven og, ja, og så nogle gode borgere på tværs af aldersgrænsen. Jeg håber, at det her projekt bliver et projekt, som alle I borgere i Gunther Magle får ejerskab til. Da vi flyttede til Gunther Magle i sin tid, jeg skal nok gøre det kort, der flyttede vi op i Pileparken. Vi var nybyggerne. Altså, der var dem fra den gamle landsby, og så var der os. Og der gik rigtig mange år, før jeg blev integreret. Nu kan jeg se, at der er sket rigtig meget, men jeg forventer mig rigtig meget af det her, og vil føle det meget tæt, så det bliver en succes for alle sammen. Men for lige at gøre det helt klart, så vores tre, måske fire politikere, kommer ikke til at sidde i panel i aften. De kommer til at sidde sammen med jer og arbejde sammen med jer om Gunther Magle i aften. Udover den politiske følgegruppe er der også til projektet knyttet den her administrative styregruppe til. Og som Poul sagde, så består den af politikere, eller så var det af direktørerne, på tværs. Det vil sige, at vi har Yvonne Barnholt med, som desværre var nødt til at melde afbud her sidste øjeblik fra Social og Sundhed. Og så har vi Martin Holgaard, som er direktør for Teknik og Miljø. Jeg ved ikke, hvor er du blevet af? Han er her, ja. Og med i den her styregruppe sidder også Christina. Hvor er Christina henne? Her i Jule Sundby, som er vores programkoordinator. Og så har vi har et team, vi kalder Zebra Team. Det kunne selvfølgelig ikke hedde andet. Som består af også medarbejdere på tværs af vores forvaltninger deroppe. Og de kommer også til at hjælpe jer i aften. Så lige vil rejse jer op, så vi kan se, hvem I er. Vi starter herover. Det er Stine og Charlotte og Pernille og Lene der til sidst. Så tror jeg, alle er introduceret. Hvis der nu er et eller andet i aften, så er I fat i de fire piger eller mig dernede, så prøver vi at se, om vi kan gøre et eller andet ved det. Så har vi også Mogens fra Kanal Roskilde, som vil optage hele aften i aften og lave et eller andet. Og jeg har hørt rygter om, at Lars Kimmer fra Dagbladet sidder her.
Er det rigtigt, Lars? Nej. Han havde i hvert fald meldt sig til som borger, måske også som... ja, det ved jeg ikke. Nå, hvad er det, vi skal i aften? I aften der skal vi udvikle og indfarve visionerne for Gunse Magle. Vi skal finde de idéer, hvor der er masser af energi og potentiale i. Vi skal finde de idéer, der skal arbejdes videre med. Kort sagt, så skal vi finde starten på, hvad zebrabyen i Gunse Magle er. Og i aften er alt tilladt. Der er ingen grænser. I skal ikke lade jer binde af noget. Det kan tidsnok komme. Vi har sammensat en proces, som skal styre det her. Og til at hjælpe os med at holde tiden, der har vi et horn, som lyder. Yes. Og det vi gør, på bordene her, der ligger et program, som I måske har luret lidt i. Og den første time her arbejder vi med ren idéudvikling. Og vi fortæller ikke hele processen for aften, vi fortæller det hen ad vejen. Så behøver I ikke spekulere på, hvad I nu har glemt. Omkring klokken 20, der serverer Hanebjælken lidt pølser for os. Og vi skal have lidt pølsesnak. Og vi er færdige klokken 21.30. Men før jeg fortæller, hvad det allerførste punkt, vi skal med alle de her spændende ting på bordet, så har Pernille hernede. Hun vil lige føre igennem en proces, som du fortæller lidt mere om. Vi skal lige starte med lidt opvarmning, fordi det er man jo nødt til, når man sådan har været på arbejde måske hele dagen og siddet meget stille. Og vi ved jo alle sammen godt, at det her med at sidde stille, så løber alt blod ned i fødderne. Og så slet de her sjælpe. Så derfor, nu har jeg sat jer så godt til rette, så nu må I gerne rejse jer op. Og så rækker I højre. Og venstre arm, og så strækker jeg godt så grundigt, ikke? Det er os. Kom så, stræk godt i hænderne. Op og hen til det her grund, der højt op. Godt så, pip ind jeres ører. Vi starter simpelthen bare med at nuller dem op og frem. Og I nuller dem godt igennem. Og vi skal forestille jer jeres ører, at I skal have en struktur af alle de energipunkter i hele kroppen. Så lige nu har det faktisk været lige at sætte en bog. Og jeg lover jer, at hvis I går til, så vil alle sammen have farve røde ører. Er I kommet godt igennem nulringen? Så gør I sådan her. Kappe, fingre, og så nuller vi på hovedet, hvor den ligger. Nu skal vi have gang i alle de små røde celler. Godt, så du kan godt slappe lidt af. Og nu skal I virkelig koncentrere. Nu skal I gå rundt i lokalet og sige goddag til hinanden. Så bare rundt imellem hinanden. Ikke noget med at have stole klister. Gummibåd med ud i ørkenen. Værsgo, 30 sekunder for nu. Kom herind, Karin. Ja, nu tager jeg.
I skal tale. Jeg vil gerne. Hallo. Jeg vil gerne have lov til at ønske jer hjerteligt tillykke. I har nu fundet jeres gruppe. De 8 personer, som I er sammen med nu, udgør en gruppe. Så find jer et bord, hvor I kan sætte jer sammen. Og I rykker her nu. Lars, den anden er på vej. Lars? Lars, hej. Både bosat i byen her og fornoblet. Nå, det er dig der, Lars Kimmer. Velkommen ja. Til, Lars. Tak. Altså, jeg havde jo tænkt mig i dag, at jeg... Så afleverer I nemlig de her skilte ind i går, så har vi forhåbentlig styr på dem, der har været her. Okay. Det var i hvert fald tanken. Det bliver hjemmeværende. Ja. Nej. Og hvis jeg nu ikke kan finde mig til rette, så kommer jeg sgu tilbage, ikke også? Jo, det gør det. Men jeg kan også følge dig ned. De er meget søde. Ja. Ja, må du meget gerne. Super godt. Det sidste bord dernede. Så. Skal vi ikke? De her 3 minutter er gået. Så starter en med at sætte en seddel og sige, hvad man har skrevet på sedlen og hvad det er. Og så kan det være, at der er en anden, der har en seddel at matche. Så sætter man den oveni, og så går man bordet rundt. Sætter vi dem bare heroppe efterhånden? Eller? Ja, du sætter dem bare over sig selv i starten. Ja. Så når I nu er færdige med at skrive, så skiftes I. Så finder du bare værd. Der er ikke noget tang. Nej, det ved jeg godt, så men kan det er jo lidt svært, når man overhovedet ikke kender byen. Men du lærer nogen at kende i dag. Det er jo dejligt. Jamen det... Nej. Jamen det gør det så sandelig heller ikke. Det gør det ikke, men det gør det jo så lidt alligevel. Ja, ikke, ja. Fordi, men ingen pres, så kan det være. Vi havde en masse sedler, dem har vi kogt ned til 2 ting. Den ene hedder aktiviteter, og det har vi forstået som aktiviteter for vores unge. Vi har forstået det som brug af lokaler rundt omkring i byen, hvor vi kan lave aktiviteter, uden at det nødvendigvis behøves at koste en bondegård. Det er sådan den ene overordnede punkt. Der var en masse underpunkter, men vi skulle have kogt det ned til noget mindre. Så over på den anden side herovre, der har vi skrevet infrastruktur. Og med hensyn til infrastruktur, der snakker vi hovedsageligt stier, cykel, gangstier. Så snakker vi busforbindelser. Og så har vi en, vi kalder intranet. Det handlede lidt om, kunne man måske nasse sig ind på at bruge skolens intranet som formidlingsplatform til byens borgere, eller en eller anden form for intranet. Der var eksempler på, at der har været arrangementer her i byen, som nogen gerne ville formidle på skolens intranet, men da det ikke var et skolearrangement, så kunne de ikke få lov til at formidle det. Og så kunne man på den måde ikke informere om, at der måske var dragedag ude på Ørebjerg, eller hvad der var ude på Guldfyssegård, eller sådan noget til. Og for fanden, skolen intranet ligger der. Det er sådan de 2 overordnede, vi har fundet frem til. Tak. Det var da nogle gode punkter. Skal vi lige give dem et klap, ja? Har I lyst til at fortsætte hernede? Måske med mikrofonen. Tør du? Hallo? Hallo? Jeg tror, den er der nu, hvis du holder meget. Jeg tror bare, jeg tager den uden mikrofon. I kan jo nok godt alle sammen høre, hvad jeg siger. Vi har en overskrift her, der hedder Heste. Vi vil for det første gerne lave nogle ridestier, så dem, der nu har heste, kan få glæde af det. Og så snakker vi lidt om det der fastelavn, der har været her engang i byen. Jeg ved ikke, om I har været til det, men hvor at rytterne og hestene simpelthen er klædt ud, og så står de i kanten og tynden på kildevejen. Og så kommer vi også ind på noget juleoptog med hestene. Og så snakker vi også lidt om, at man kunne lave sådan noget bondegårdsbesøg, hvor man simpelthen tager børnene fra børnehaven og tager dem op på ryttergården her i byen, og så... lave bondegårdsbesøg, hvor de kan gå rundt og se dyrene, køerne og det hele der. Og man ligesom har nogen, der kan fortælle dem lidt om det. Og jamen, det er jo nærmest alle, der kan glæde det, særligt rytter og børn. Og dem, der skal være med til at gøre det til virkelighed, det er kommunen og børnehaven, Rideklubber og Landsbyrådet. Så vi snakker om på Epilum Biblioteket. Og der snakker om, at man kan bruge det som en café eller en vidensbank, så folk kan komme ind, de ældre kan være der og hjælpe de unge eller børnene fra skolen. Så i stedet for at sidde på skolen, kunne de komme derop og få noget hjælp. Og så kunne vi få lavet en netcafé eller en lexicafé også derinde. Fordi pop, det er sådan lidt mere brugt, synes jeg, end det er noget hyggeligt, hvor man sidder og drikker kaffe og te. Og så nogle historiefortællinger.
for børn, som kan komme her. Og så en filmaften. Det har der været i grundskolen, men det ville være bedre for dem at komme lidt væk fra skolen, og så få lavet en filmaften der for børn. Og den gavner alle over i Smagle, og det er så frivillige og biblioteket, der skal bruges til det. Skal vi give dem en hånd? Tak skal I have. Ja, vi har også vores her, og der har vi med krævet information, og det er jo et dejligt bredt ord, men der er underpunkterne her. Vi har med en mentorordning for nye borgere, hvor vi kan tage fat i nye borgere, præsentere os og præsentere byen. Vi har bedre forhold for vores bycenter, for eksempel med en lystavle eller anden form for ophængning, sådan så vi kan informere der, så alle borgerne ved, hvor de skal kigge, i stedet for de små plakater, de kender til. Så har vi information om, for eksempel, at nu må man tage med cyklen med, når man skal med bus over til Vægtsø. Det er der vist ikke så mange, der har vidst noget om. Og hvem kan det så gavne? Jamen, det er jo byens borgere, de nye tilflyttere. Og det er jo så landsbyrådet og grundejerforeningerne og institutionerne og skolerne, der skal være med til at drive det her og få det i gang. Herover har vi skrevet centret, fordi vi er jo alle sammen glade for at have centret. Selvfølgelig er vi en by, hvor vi tager ud og handler, men alligevel har vi brug for centret. Og det kunne være med torvedag på centret, og det kunne også være en form for anden form for styrkelse af det center. Og det er jo så til gavn for os selv her i borgerne, og hvem der skal være med til det, jamen det skal vi jo alle. For hvis vi ikke alle er med, så er centret væk. Det er jo trods alt et godt sted at hente sine varer, når man står og mangler noget. Det var det. Jeg har fået nys om, at en af byens tre børnehus snart lukker. Den lukker faktisk her omkring 1. maj. Og vi er også blevet spurgt i landsrådet, om vi vil kæmpe for, at den ikke skal lukke, ligesom vi kæmpede for, at biblioteket ikke skal lukke. Men hvis der ikke er behov for det børnehus, så dur det ikke at kæmpe for, at det skal bevares. Så der kunne vi godt tænke os at lave et kultur- og et fælleshus. Og det ligger jo simpelthen lige så centralt. Det ligger lige i midten af byen, det vil rosen sig op. Og det, jeg har været over og inspireret i går, der er masser af plads, der er en stor kælder, som kan bruges. Det kunne bruges til de unge mennesker, det kunne bruges som et eller andet informationssted, som I også nævnte, hvor man kunne komme og hente information om byen. Og det må man, måske kunne man også flytte biblioteket over, så man kunne spare den husleje noget på center. Det kunne bruges til rigtig mange ting, og det vil være til gavn for alle borgerne i byen. Så ved jeg ikke, hvor den næste står. Så har vi talt om, at der skal være nogle flere for de unge mennesker, der skal være nogle flere kvaliteter for de unge mennesker. Vi har talt om skaterbaner. Og der findes jo allerede en skaterbane ude på den nye specialskole. Måske kunne den bruges, så den også, eller udvides, så den også kan bruges af borgerne i Grundsmagle. Men der skal det hele taget være noget mere for de unge mennesker. Og i landsrådet, der har vi lavet en speciel gruppe, som tager sig af det. Og vi har allerede lavet en analyse, som viser lidt om, hvad de unge mennesker godt vil have i byen. Så vi har sådan en grund af for at gå i gang med at lave noget for de unge mennesker. Men det er også noget med at bruge hinandens faciliteter, at bruge skolen noget mere. Og bruge de tomme lokaler. Som er der rundt omkring, men som er tomme i mange timer i døgnet. Udnytte dem noget bedre. Det var nummer to. Ja, det var ikke helt nummer to. For nummer to var ikke kun for de unge mennesker, det var også for børn og voksne. Og vi har jo luret lidt. Det er selvfølgelig noget, der koster penge, det her. For et par år siden, der havde skoven 10 års fødselsdag, der blev lavet et forsøg. Der blev lagt et par træstammer ude ved den gamle ridebane, og så kunne man lave fitness på dem. De er gemt ned under 1,5 meter højt græs nu, tror jeg. Det er ikke rigtig noget, der virker. Og så har vi set, eller jeg har set, nogen har set, rundt omkring i nogle større byer, der er sådan nogle udendørs fitnesscenter, med nogle smarte maskiner, som kan tåle at stå udendørs. Og det er simpelthen et samlingspunkt for børn, unge, voksne, alle, som bare er ude og gå, de laver lige lidt fitness i de der maskiner og sådan noget. Og sådan en lille park kunne vi godt tænke os derude ved ridebanen. Hvor ligger ridebanen? Ja, det ligger lige hvor Guldlysskoven starter. Ude ved Pilebysen, og deroppe bagved, hvor skoven starter. Skoven. Tak til jer for jeres to idéer. Nå, skal jeg også gå højt her.
Vi har taget den her, der hedder byforskønnelse. Fordi vi synes godt, som Agle ser rimelig kedeligt ud på mange steder. Forskønnelse af Rosentorvet. Omgivelserne vil vi gerne have forbedret. Hastighedsnedsættelse ved hjælp af blomsterkummer rundt omkring i byen. Standard til plakater med info om byen, altså byporten. Gunther Magnus historie i bogform, velkomstmateriale til tilflyttere. Og det gavner selvfølgelig alle byens borgere og hvem der ellers kommer. Og så har vi den her med værested for de unge. Og der har vi skrevet netcafé, skaterbane, unge lokaler, unge team. Og unge team, det vil sige, altså, at vi skal inddrage de unge. Det er ikke os, der skal sidde og bestemme, hvad de unge de skal. De skal selv være med. Multibane, skorstræk, fitnessbane, hvad ved jeg. Sådan så der er, at man kan ligesom lidt en legeplads, som de har over i Jylland. Noget af den stil. Radio, skorstræk, ungeavis på nettet, der har vi skrevet. Og en biograf, eller filmaften, et eller andet sted. Og det er jo selvfølgelig for børn og unge, forældre og gamle. Og dem, der skal være med til at gøre ideen til virkelighed, er selvfølgelig først og fremmest de unge. Så har vi skrevet landsbyrådet, og så har vi skrevet skole- og fritidsinstitutionen. Og så har vi alle vores borgere. Super. Tusind tak. Ja, men vi begynder at nærme os nogle gentagelser. Rosentorvet har vi skrevet som overskrift. Vi har været inde omkring også det med børnehuset, eller hvad hedder det, børnehaven, der sandsynligvis bliver tømt på mig, og helt, altså så pladsen op omkring, eller lokalerne op omkring Rosentorvet, kunne være et oplagt sted at starte med noget café eller noget aktivitet, et sted for noget mere musik og nogle flere kulturelle arrangementer i børne- og voksenhøjde. Og måske også et sted, hvor nogle af de unge nede fra den nye specialskole, nede på det gamle rådhus, kunne komme i praktik. Så i det hele taget vægt, og i øvrigt har de også nogle vægtræningsredskaber stående i kælderen, kom det frem, som de bare gerne vil have sat op et eller andet sted. Og så der, vi har også fået gratis skud på ting og sager. Men Rosentorvet som et sted, hvor der sker en hel masse ting, som vi alle sammen kan have gavn af. Ja, alle sammen. Vi har ikke lavet så meget videre. Så langt er vi ikke. Så har vi den her bæredygtig by i anden, og det går på, at bæredygtig by både, vi kunne godt tænke os, at man tænkte i at gøre Gunther Magle til en grøn by, altså på den måde en energirigtig, en energibevidst, en et eller andet, havde nogle tiltag i den sammenhæng, som man også kan profilere sig på, og som vi selvfølgelig også kan have gang med. Og så det førte også til en snak om, at det i det hele taget kan Gunther Magle vokse. Eller er de udstykninger, der er nu, er det den størrelse, vi kan have, og er det stort nok til at holde en børnehave kørende og en skole kørende og i øvrigt en brus eller en butik kørende? Eller bliver der født for få børn af dem, der nu bor her, fordi vi har både dem, vi skulle have, som vi nåede frem til? Så er det et ønske om, at man udvider eller i hvert fald tilpasser lokalplanen, således at man kan holde et bæredygtigt